Du kan kraftedme ryge og rejse og tage ud, hvor pebert gror. Okay, det er så her. Ja, sådan har min mor sagt til mig flere gange under opdragelsen. Selvfølgelig ikke uden grund. Og nu er vi så kommet ud, hvor pebert gror. Og det er entallet dejligt sted. Skulle nok være taget herud tidligere. Okay, så ser det ud til, at vi har fundet sidste afkørsel i Cambodja, og så er det grænsen næste gang. Det er så det store kryds, og til højre det er mod Vietnam. Jeg tror, der er 10 km tilbage. Det er lige præcis lidt jordvej. Eller køre udenom, ellers kører de sgu galt, de to. Yay! Hello! Har vand her, Claus? Velkommen til Vietnam. Nej. Jo. Det er ufatteligt, hvor mange gange du kan sælge den cykel. Ja, han kommer og henter den i Ho Chi Minh.